Hej Langebjergskolen. Vi kommer snart ud til jer for at teste et læremiddel, som vi selv har designet. Men inden vi kommer ud, så synes vi lige, det var på tide at vise vores ansigter og sige lidt om, hvem vi er. Så here it goes. I kender sikkert mig allerede. Jeg har i hvert fald haft jer før, så jeg håber lidt, I kan huske mig. Jeg hedder Peter, og ja, der er ikke så meget andet end at sige, at jeg har haft jer i geografi, og nu skal jeg så have jer i noget biologi, for det er nemlig det kommer til at handle om næste gang vi ses. Yes. Og I kan sikkert, håber jeg, også kende mig, fordi vi som med Peter i praktik. Og vi kommer ud og skal prøve vores digitale læremiddel, og vi glæder os rigtig meget til at se jer. Jeg hedder Juliane. Jeg er jo så helt ny sammen med de 2 andre piger, der sidder med mig. Og det vi også gerne håber på, at I vil være med til, det er også at give os kritik på vores læremiddel. Og jeg hedder Dora, og vi håber, I vil glæde jer til at møde os. Jeg hedder Dønne, og vi ser frem til et godt samarbejde sammen med jer.